bliver 62 km tilbage til grænsen ind til Rumænien, og det er noget helt nyt vej, vi kører på her. Det er noget, EU har et kæmpe stort projekt i gang i år på hele Balkan med at renovere alle europavejene. Og det betaler vi altså alle sammen til. Så er det jo så heldigt, så danske biler betaler ikke vejskat i Ungarn og omvendt heller ikke hjemme i Danmark. Vi skal heller ikke bruge nogen tilladelser her til at køre her, så heller ikke noget vise. Ungarn har altid været et godt land at komme tilbage til, når man kom ud østfra, så var det ligesom at næsten komme hjem. Det var i hvert fald et knæk på ruten, hvor man kunne få et pustrum og noget ordentligt mad at spise, og noget ordentligt bad og noget ordentligt vej at køre på. Og det dårlige vej, det skal vi nok komme til lidt senere. Vi er nu ved at være ude på grænsen, 500-700 meter mellem Ungarn og Rumænien. Vi er oppe på en grænse, der hedder Artan på den ene side, og så hedder den Boros på den rumænske side. Og der skal vi ind og have lavet vores papirer og farlig godspapir, og vi skal over en brovægt over på den rumænske side. Vi skal betale lidt vejskat, og vi skal købe viser og veksel, og vi skal mange ting. Så vi slukker kameraet nu, og så pakker det lidt væk. Så må vi se, om vi kan filme inde i Rumænien igen. Jeg havde egentlig ventet, der var vi ude i ingenmandsland. Der er en lille smule kø af nogle 10 biler foran os. Vi skal op og lave pas, viser og veksle penge ind i Rumænien og veje. Og så skal vi over tanke Johnnys biler. Jeg skal have smurt mig et stykke rugbrød, og så kører vi i hvert fald ud på den anden side af Cluj i aften. Så jeg ved ikke, hvor meget vi når at filme af Rumænien i aften, men så når vi i hvert fald at filme i morgen her, når vi skal levere i Sibiu. Vi skulle gerne se, om vi kunne være dernede. Der er der i hvert fald en 6-7 timers kørsel nu. Så han bare det ude af smilet. Prøv lige at skyde lidt af de gamle bygninger der. Jeg ved godt, vi ikke må, men vi prøver sgu. Hold kæft, hvis politimanden ser det her, så kan jeg godt sige, at der bliver ballade. Men de er efterhånden ved at få sat det lidt i stand herude. Mange år siden var det meget ringe. Personbilerne kører ind herover til venstre, og lastbilerne skal højere. Fans til menageri. Det som der sker her, nu er vi kommet igennem grænsen, når vi kommer over på rumænsk vægtkontrol. Der skal vi alle sammen køre ind over en aksel. Og hvis de finder ud af, at papirerne de er sådan lige omkring 40 tons, vi må veje 40 tons, eller sådan lige omkring 39 et eller andet, så kan de godt finde på at skrue vægten op den 400-500 kilo, så du lige kommer af med mellem 500 og 1500 mark for at køre ind igennem den kommune her. Det er altså nogle værre banditter og nogle labander. Og der holder nogle stykker længere fremme, og han har været over at spørge mig, hvor meget jeg vejer, og jeg vejer ikke for mig, så det er muligt, at jeg skal køre en 4-5 gange ind frem og tilbage for at lave nogle vejsedler til dem. Så men jeg bliver lige nødt til at slukke lidt her, mens vi kører ind over. Det kan være, at vi kan lade den rulle her. Han opdager det sgu nok, ikke? Hjemmefra, og der sagde jeg til mig, og nu, okay, når vi så prøver at flytte den over, ikke? Det er jo... Nå, vi prøvede jo som sagt plumpen op i morges og flytte 500 kilo ind på Johnnys bil. Men vi fik vægten væk ud fra det kritiske problem ude bagpå, men vi fik så lagt lidt op foran. Men 400 mark, så kunne det bestikke dem, til så fik vi lov til at køre. Og det er nok halvdelen af hvad vi oprindeligt skulle have betalt. Men Johnny han skal lige ind og tanke, så jeg svinger med rundt. Og så skal vi lige have et stykke mad. Vi holder lige lidt heroppe på hjørnet der. Så jeg har masser af olie på. Og der er næsten 1600 liter på bilen, når vi kører hjemmefra. Så jeg kan i hvert fald godt køre til sort her, uden at spekulere på, hvor jeg skal tanke hen næste gang. Men vi kører ind og laver en tår kaffe og smører et stykke mad. Og vi kan godt lige holde stille og roligt over uden at være til gene. Så det gør vi. Venter på kollegaen, han laver os med rugbrød. Og klokken også 5:15 hernede, der har været vagtskifte. Skifter alle sammen mellem 6 og 7. Så kan vi jo lige så godt spise et stykke mad også. Vi holder nu på en stor Shell-tank. Et par kilometer ind i Rumænien. Johnny er ved at tanke lidt olie på og lokke, hvis jeg skal lige have skubbet den lille bil væk, så han kan komme til. Der er også en, der sælger souvenirer ind. Det kan vi lige prøve at gå ind og kigge på. Og der er en nydelig rumænsk dame her, og I kan se, alt det, hun sælger her, det er souvenirer skåret ud i træting, som vi kalder det. Man kan købe krukker og vaser, og jeg har tilsvarende stående derhjemme. De bliver ved med at pakke folk på, og man kan næsten ikke nænde at sige nej. Det er så billigt en døjsmark eller 2 for det, ikke også? Men jeg tror næsten i dag, vi slipper, fordi hun er kommet med på filmen. Men det er som sagt noget af den eneste indtjening, de har hernede, fordi der er ikke ret meget at lave om vinteren, når der er meget arbejdsløs hernede. Vi kan tage et billede af damens bil også. En gammel rumænsk Dacia. Har set bedre dage. Men sådan foregår det. Jo længere ud vi kommer,
des mere fattigt bliver det. Så vi takker pænt damen for alle hendes uge. Det kan være, at vi kan gå lidt tættere på. Noget af det ser faktisk rimelig godt ud. Træfigurer i forskellige religiøse nuancer. Store vaser har hun stående her på jorden. Brødbakkerne kender I sikkert hjemme fra mit køkken af. Jeg har de fleste af tingene. Skakbrædder, hvad hun ellers har. Og heroppe på hjørnet har vi en gammel hollandsk lastbil, som er blevet solgt til Rumænien. Og det er det, vi kalder det frie markedsøkonomi hernede. Og så dumper de ellers bare fragterne, og så kører de bare løs. Så det er svært for os andre at kæmpe med det. Drengene, lige så snart der holder en personbil, så begynder drengene simpelthen at vaske vinduer. Og vi kan jo prøve at se, så kan han se sig selv, han bliver filmet her. Det er de tjener lidt basører på det også, og i alle lyskår man holder, der springer de simpelthen op på bilerne og begynder at vaske vinduer, og så er det lige meget, hvad man vil. Et kleint problem. Johnny er ved at tanke. Der kommer straks en og begynder at skal veksle penge. Det er svært at se, om det er rigtige penge, eller det er falske penge, man får. Men de er lynhurtigt til at bytte bundet om, og det bund, du får, det er som regel gerne brugget lukkerspapir med en enkelt seddel rundt omkring. Men det er ikke det bund, han viser dig, når han står og veksler i hvert fald. Han har et andet bund, han giver ham. Og han vil prøve at veksle 20 mark nu, men vi er ikke interesserede, for vi har vekslet nede i banken, så er vi ude over alt det der med at snyde og platte og bedrage. Så nu gider han godt at smile, ikke? Det ville han ikke før. Der kan du se. Goddag, goddag. Drumbund. Det er det bund her. Mange gange han slipper afsted med det, kan I godt se. Der ligger en 100 mark ovenpå, og det ligner også et bund penge. Men når man bladrer i det, så er det ikke andet papir og adresser. Den er rimelig godt lavet, den der. Der har lige været en mand også, der vil veksle 1000 mark til små sedler. Canada. Han har sgu rigtig penge. Den er god nok. $5, 2 gange $5 Canada. Okay. Men vi er ikke interesserede. Han har nogle gamle 20 kroner fra Danmark af, og dem kan jeg jo ikke komme hjem med nogen steder. Dem vil han have, jeg skal give ham mønter for i mark, men det har jeg ikke interesseret i, for jeg kan ikke veksle dem hjemme i banken. Selv tankmanden går herovre og griner og fejrer lidt med kosten. Jeg har lige gået og smilet til ham. Han kunne have kendt godt dit nummer der. Vi køber den ikke. Der holder den virkelig lastbil med lys på. Så vi vil hellere gå over for at lave et stykke mad. Inden damen, hun var meget interesseret. Damen derovre er så meget interesseret i, at jeg skal have hendes adresse, fordi jeg skal lave et billede ud af det, og så skal jeg komme ned og give hende det. Hun vil meget gerne have lavet filmen. Så nu filmer jeg en rigtig flot, og så laver vi et billede ud af det. Vi er nu kommet ind i Oradea by, den første store by lige efter grænsen. Og ja, det ligner alt muligt andet gammelt lort hernede. De klarer det jo meget godt efter omstændighederne. Men der skal vi ud og køre på nogle omfartsveje og dårlige veje og brosten og store huller, og jeg skal komme efter, der skal. Så det tager godt en halv time, 3 kvarter at komme rundt om den by her. Og jeg tvivler sgu på, at kameraet det kan stå og fokusere alle det der, når vi ryger ned i hullerne der. Så det er fint lille kamera, men det kan jeg sgu desværre ikke. Så vi slukker lige lidt for det, mens vi kører ind, hvor det er ujævnt. En lille rumænsk landsby, vi ryger igennem. Der er ikke ret meget lys herinde af. Og den her, den er faktisk en af de bedre oplyste byer. Og de kommer bare farne ud om natten, halvfuld af vodka og bajer, og man skal sgu være lidt på duerne. Det blev gudskelov lavet sådan i Rumænien, at hestvognene må ikke køre på europavejene fra klokken 18 om aftenen til klokken 6 om morgenen. Men ikke desto mindre, så kan bundmanden jo stadigvæk køre hen på kronen, når det er lyst, ikke? Men hesten kan sgu ikke selv tænde lygten, når den skal hjem, ikke? Så det er altså lidt svært at se om natten. Der sker altså stadigvæk nogle ulykker ude, og folk bliver uheldigt slået ihjel. Men i Rumænien, der er et menneskeliv cirka sat til $10.000, så når forsikringen bonger ud med det, så bliver der løsladt, og flere gange bliver bilen frigivet før, og folk sidder ude i 2-3-4 måneder i husarrest, og nogen stikker af fra det, og bliver senere dømt, og kan aldrig vise sig derude mere selvfølgelig. Men det er et spændende land at køre i, der sker noget hele tiden. Der kommer også en der har fået, så hatten passer. Ham skal vi udenom, og en skal ind. Så var det jo godt, vi tog farten af, fordi der står politimanden jo alene. Man kan gøre 2 ting herude i Rumænien. Man kan køre nogenlunde efter, hvad der står på skiltene, og så lægge en 10-20 til over, måske. Eller en 10-15 stykker ude på landvejen. Men inde i byerne, der er det sgu rimeligt at holde farten. De aner ikke, hvad færdselsregler er hernede. Så
En ny ting, der er kommet mig af her, det er fodgængerfelter over hele Rumænien. Og det er ikke sådan ligesom derhjemme, hvor hvis jeg ville gå over, og jeg ville stå lige, hvis ikke der kunne der godt lige vente til, så op og køre det på biler forbi, ikke? Så blev der et hul, så jeg kunne komme ud. Det gør man ikke hernede i Rumænien. Man vader direkte ud og forventer simpelthen bare, at bilerne de kan stoppe på 2 meter. Og det er ikke alle, der slipper heldigt, tror jeg. Konstanza 855, og du skal ned til Mangalia. Der er godt 900, hva'? Så du har sgu lov at se til, Johnny. Jeg ved ikke, om det er TF. Det hopper for mig her, men det er meget dårlig vej, vi kører på. Hullevej. Gammel brosten, der har fået en glat asfalt. Men byen, den er virkelig mørk her. Og de vælter bare rundt i 100 hestes brænder, man skal virkelig være på duerne. Også en af de utallige byer, der er skudt op langs med landvejen. Vi har cirka kørt 2 timer, 2,5 timer fra grænsen af nu. Og der har vi flyttet os lige godt 110 km på 2,5 timer. Det er gået langsomt op i bjerget og langsomt ned, og dårligt vejr, tog har der været deroppe, så det var ikke rigtigt til at filme deroppe. Gaden herinde igennem, den er fyldt af små turistbåde, og de sælger alt fra fejkoste til træting, der selvfølgelig også er skåret, og kurve, der er flet og hvad som helst. Broderier. Og selv en vinterdag, hvor det kun er cirka 6 grader lige nu, er der bare åbent i butikken. Sæt nu, der kom en eller anden turist, der lige fik forbi det så længe. Så vil dagen være reddet. Der er øget ud over steppen her, nu klokken den er 11 om aftenen i Rumænien. Alle andre normale chauffører, de er selvfølgelig på udsigt. Det er bare sådan 2 dumpernægler som os. Men vi prøver at se, om vi kan gøre et eller andet ved det. Johnny skal være i Turkiet Mursten i morgen tidlig med maling, og jeg skal være i Sibiu. Så jeg har nok en 3-4 timers kørsel lige nu i hvert fald. Og det går op og ned ad bjergpas her. Dårlige veje, og før fik jeg øje på hestvognen, inden der skete noget. Men sådan et par fjernprojektører eller 4 op på taget, det er ikke af vejen herude i hvert fald, når man skal ligge og rode om natten. Der er 2 spor op, 1 spor ned. Men det er simpelthen så bulet og hullet, så man er nødt til at køre helt ud midt på vejen af det hele. Bare for nogenlunde. Jeg ved ikke, om kameraet kan se det, det hopper nok for mig. Men vi kører op over Karpaterne nu. Og der skal vi op og hele den bjergby op til Sibiu. Lastbil kravler op i første gear. Jeg tror, han har en hastighed af 5 km i timen. Skilte med snekæder, det har de også fået slået ud. Der er gudskelov ikke faldet sne endnu, men det er noget frygteligt lov at køre på herude, når det er dårligt vejr. Nu er vi kommet til Cluj. Der skal vi et stykke lige igennem byen og så ud på en ringvej også. Vi får lige lov til at køre det først. Det er også noget forfærdeligt lort. Men sådan er det jo ikke over. Den skal vi lige igennem nu. Så skal vi ud mellem Cluj og en stor by op i nordlige Rumænien. Så skal vi ud mellem den og Turda. Så skal vi lige se, om vi kan finde et sted derude og holde os over for et par timer på øje. Så må vi køre resten her i morgen tidligt.
Hernede i Rumænien, der kører man også stadigvæk med sporvogn ind i byen og trolleybus, og der er ledninger, der er skidt og lort her, og store ruller og ingen brønddæksel, og alt ligner en byggeplads. Men de har sgu fået knaldet en McDonald's herinde til højre. Altså burger, Coca-Cola, det kan man få alle steder. Over det hele nu, det er blevet amerikansk, må man sige. Men det foregår med en 30-40 km ind igennem de byer her, fordi de vader bare ud, og vi er udlændinge, og det er også der får knaldet. Så vi tager det forsigtigt igennem byerne. Og de bliver bare ved med at komme. Jeg ved ikke om simpelthen, når det først er det er sat med ligesom myretug det her. Vi har fundet et sted nu herude mellem Turda og Johnny skal dreje fra ved Circo Murs. Mod Circo Murs, og jeg skal sydpå herfra i morgen. Så vi skilles ad, så vi har fundet en lille god tank og en restaurant, der vil vi gå ind og få en schnitzel på og en tøl, og så få et par timer på øje. Vi har lige holdt en kontrol, manden og mig går rundt om bilen, som han kalder det. Og vi har lige konstateret, at der sidder plumper på bilen, og skabene og kasserne er lukket, og det er de også i morgen. Så vi skal også have batteriet med ind, vi skal spørge, om vi kan få lidt strøm på. Så. Og vagtmanden, som I måske ikke kan se, det er ham, der går rundt derude. Han har ikke en skid, men han har der immer væk en lygt, så... Og han skulle nok sørge for, at der ikke var nogen problemer her, så han fik 10 døjsmark, det er jo en halv formue for ham. Så vi går ind og får lidt mad. Her godmorgen. Det er tirsdag morgen nu. Det er klokken, den er ikke andet 5 minutter over 4 her hjemme i Danmark, men den er 5 hernede. Og det er 40-20-knægte, de får tøj på, han er sagt, så kan vi lige så godt stoppe og begynde at glide lidt derned. Jeg har en 2-3 timers køring endnu, og Johnny er lige glædet afsted, så vi skal lige køre de sidste 200 km, så vi kan være fremme her til i morgen tidlig. Eller til her til morgen. Der er ikke meget liv herude i Rumænien kl. 5 om morgenen. Det er ikke en 20-knægt og cigøjner og hestevogn, der er her på vejen. Så som I også kan se, så er byerne fuldstændig mørklagt. Det er med at komme frem herinde om morgenen, for det var ikke ret længe inden alle hestevognen og alt det der, det kommer på vejen, og så bliver vi nødt til at sætte farten ned til en 40-50-60 km, fordi det er uforsvarligt at køre stærkere i hvert fald. Det er lidt dårlig vej herinde gennem Tuis, den lille centrale landsby, der ligger inde midt i mørke Rumænien. Selv ikke, når der er nogen fodgængere eller noget som helst, kommer vi til at tage stille og roligt på grund af vejens beskaffenhed. Så. Det blev regnvejr herude i Rumænien her om morgenen. Det er sindssygt glat, så vi har sat farten ned til mellem 30 og 50 km i timen. Der er ikke andet at gøre. Det er endnu værre en skøjtebane herude med jord og støv, dieselolie og hvad som helst bare smidt ud på vejen. Slitage, og så er det asfalt, de har. Der er meget olie i asfalten. Det er noget værre end at køre på. Direkte livsfarligt. Folk er på vej på arbejde om morgenen og går op bare helt mørklagt ind i siden. Vi burde sgu egentlig holde ind og lave sådan en morgenkaffe og koge blødkogt æg. Det tror jeg godt lige om lidt.
Klokken er 5:30 dansk tid, tirsdag morgen. Det er en time foran herude. Folk er så småt begyndt at få lidt af røven og skal på arbejde. Så nu skal vi snart holde ind og lave lidt morgenmad, indtil det bliver lyst. For det er simpelthen for farligt at køre rundt herude, alle de der bunderøve herude. Så vi finder en stille og roligt parkeringspladser for at sætte lidt vand over. Det her, det går ikke rigtig mere.
Seriøst, vi har fået lidt morgenmad. Vi er på vej ind i en typisk rumænsk landsby, som der ligger tusindvis af herude. De ligger med ganske få kilometers mellemrum. Og vi har ikke andet 20-25 km tilbage til Sibiu. Det er bedre at køre ind og finde det, mens det. Nu er vi så kommet ind på tolden ind i Sibiu. Der holder mig selv en helt ny svensker, en 64'er. Godt nok med en rumænsk chauffør på, og han er satanet med godt nok af stolt af sin nye bil. Men det er lidt kedeligt, klamt og trist sted at holde her. Der sker ikke meget. Der er i hvert fald ikke noget sol, palmer og basgørter. Kedelige bygninger. Kører vi ned dernede, hvor den hvide bil holder nede. Belej, han er på vej ud, en italiener. Han er fra 12. Vi kan se lidt af boligblokkene bagved. Generelt så ser det sådan ud kedeligt, klamt og trist. Det lokale lastvognsværksted i byen. Ligger mange steder også fra 12. Der er lidt til Svend Auken der. Det skulle han ned og se. Han har et kæmpe stort projekt dernede, så han skulle rundt og syne den kommune her. Kedelige boligblokke bagved os. Kedelig beton. Jeg havde ikke så meget strøm på kameraet her i morges, da vi kørte ind i Sibiu. Så jeg har lige været inde og få det lavet op. Så jeg regner med, at vi kan nå at blive tom her i Sibiu, og så nå at filme et stykke ind i Rumænien her, mens det er lyst i dag. Her ser vi en rumænsk tankbil. Jeg tvivler lidt på, at den er miljøgodkendt. Det står faktisk og driver ud af den med dieselolie alle steder. Også fra den tank, hvor det skal være i. Der er en rumænsk kollega her. Ce cum la cita, Sibiu? Han er fra Constanța. Henter container ude i havnen. Det er sådan lidt Roman diesel. Det er de muligheder, man har herude. Nede bagved der har vi det lokale busværksted. De har ikke lige så gode faciliteter som oppe ved lastbilerne. De må sgu stå og lave det her udenfor. Det er skide koldt. Det er 6 grader. Det blæser bare op fra Rusland af ned. Trist alt sammen. Når man kommer hjem fra Danmark, og man kan se, hvor godt vi har det, så er alle de folk, der er derhjemme, der klager over, hvor betale skat derhjemme, de skulle faktisk have en tur herned til Sortehavet. Der har vi pladsens lokale woof. Den er ikke lige klar over, det er et kamera, jeg har, men det tror jeg sgu nok, det er et klub kød. Gammel russisk kranvogn står bare og forfalder. Ej, hvor er det trist hernede. Bilen var nybasket og ren, da vi kørte hjemmefra. Vi har kørt godt 1900 km. Og der er lavet mere eller mindre klar til en vaskant igen. Og vi har kun kørt halvvejen. Knap halvvejen. Så vi er færdige her i Sibiu i dag. Selv jeg står herude og fryser for at fare rundt med det her. Men jeg vil sige, når vi var færdige her i Sibiu i dag, så kører vi ned over Vilsea, Pitești i Bukarest, og så skal vi ud over Donau i morgen og kæmpe store bro ude ved Rus og Giurgiu hedder grænsen ude i deltaget. Og så har vi endnu et par 100 kilometer til Varna, så skal vi helt ud til Sortehavet og læse af. Men jeg regner med, at vi kan komme til at køre for det meste af turen nu her i dagslys. Nu har vi fået en mand ind i bilen fra firmaet Polisano. Det er ham, der skal have alt det der materialer, vi har med hjem på Novo Insulin. Han har været at hente mig 12, han har været at lave kontrol, så nu kører vi ud i firmaet og ser, om vi kan få rykket de der 20 paller insulin af. Vi har lige været inde og betale 50.000 læge. Det koster det at få 12 hernede. Nu er vi bare vej ud igennem byen. Vi skal ud på Polisanos lager og levere lidt insulin. Sie reden zu schnell für mich. Sie reden viel zu schnell. Der er en af de obligatoriske hestevogne herhen. Så Danke. det ser sgu noget trist ud i det her i forhold til Skummergade hjemme i Roskilde. Eller står inde i København for den sags skyld. Men det er sådan nogle steder vi kommer, det er sådan storbyerne ser ud herovre i gamle Warszawa-park. Der er ingen grund til at køre og filme butiksvinduer, fordi de udstillingsvinduer, de er faktisk ret kedelige. Der er ikke ret meget at udstille hernede. Det er hovedgaden, vi skal læse af i her. Vi kom kørende op ad den før og lavede en 180 graders vending og holder over på den anden side. Der er ingen truk. Det har ikke en skid. Nu skal vi ud og have flyttet 8 paller hempelmaling for at kan få deres insulin ud. Det er kraftedeme imponerende. Jeg sagde til ham, at han havde et kæmpe problem, og det var han så indforstået med.
Så vi skal lige have flyttet et par personbiler, så vi kan komme til at holde rigtigt. Så må vi se, hvordan det kommer til at gå. Firmaet, vi skal holde og læse af ude på vejen. Der står bare parkerede biler overalt. Så må de jo hen og skubbe lort af. Der kan du se, at gutterne de vinker til os der. De er med på filmen også. Jeg vil prøve at se, når vi kommer i gang med at læse af, om jeg kan skyde lidt omegnsbillede af, hvordan det ser ud. Men vi skal holde der imellem den bare plet der. Der var altså ikke nok til de der 16,5 meter her. Så må vi sgu lige ud og flytte bilerne. Det er nemmere end at få fat i folk. Så er det op til mig bagefter at få den ind til Ganstenen. Der står 2, 4, 5 piger. 5 drenge, 2 kravler rundt ind i nu. De har lige fået chokket, fordi der står 8 paller maling bagved. De skal have 20 paller, der står ind foran. Så, men det er sådan, det foregår med at læse af hernede i Rumænien, kan I godt se. Så må de bare bære alle kartonerne ud over. Det var den eneste måde at kunne læse det på grund af balancen på bilen, fordi vi kører over alle de her akselvægter. Det koster 0,5 milliard kroner at blive knalde med det. Firmaet har lager inde bag den der blå port, så vi holder ude på gaden. Og de skal bære det ned ad en trapstige. Og I kan se, hvordan de kravler op over. Og alle skal modtage kartoner. Og så skal det bære det ind. Der er 20 paller, 5,5 tons. Og vi skulle gerne være færdige med det inden klokken 3. Der er klokken 4 hernede i Rumænien. Der går tolderen nemlig hjem. Men der gik de første kartoner i jorden, så vi er spændt på at se, hvor lang tid vi bruger på det. De her bygninger, der ligger sådan lidt rundt omkring, der ligger sådan nærmest lidt gamle kaserneagtige bygninger. Det er det ikke. Det er beboelsesejendomme. Folk bor i dem. Det er det eneste, de har hernede. Ude bagved kan man se byggekranerne. De er i gang med at bygge nyt. Men stadigvæk det der røvsyge beton. Der står meget halvfærdigt byggeri hernede. Det er noget af det bedre, de bor i her. Jeg glæder mig til, at vi kommer ud på landet senere i dag og kan filme. Men vi holder lige midt på hovedgaden, og så må troljebussen skulle vente til vi er færdige med at læse af. Et par små børn har også stillet sig op i forventning om, at der måske faldt et stykke chokolade af, eller det var slik, eller noget andet, noget legetøj måske. Varmt tøj. Neptun kører en del nødhjælp herude også. Fra UNICEF og forskellige hjælpeorganisationer. Men der er mange kartoner, og tiden går. Og pigen fryser, hun vil helst ikke ret langt ud fra sit varme kontor, men no mercy. Alle må hjælpe til. Parkeringsforholdene her, hvor vi er. Ja. Fortorvet, det er asfalt. Og hvor der er asfalt, der holder bilerne. Eller også så kører de. De er sådan set ligeglade, så må alle andre skulle bare gå der, hvor der er plads, for de skal parkere her. De bor her jo. Det er jo deres bil. Det kan I nok se. Man skal ikke ret langt væk fra Alfavej, før at det ligner noget gammelt lort, sådan set. Det er generelt. Det ligner en stor losplads, byggeplads og hele lortet. Der ligger en Sony-forhandler derovre. Det kunne være, at vi kunne gå og spørge, hvad sådan nogle bånd det koster til sådan en kamera her, fordi hjemme i Danmark, der er de rimelig dyre. Det der med båndene, det glemte vi lige alt om over på Sony-butikken, ja, fordi han har egentlig aldrig nogensinde i sit liv set sådan en kamera her. Han var dybt imponeret over det, hvad det kan og hvad det ikke kan. Så det måtte han desværre beklage, de bånd, dem havde han ikke. For sin vis, så havde han faktisk ikke ret meget over den butik anden kassettebånd. Da, gata, știu. Da. Vi blev færdige oppe i firmaet, vi er på vej tilbage til tolden for at få en plump og kan ned og stemple det igen. Eller har vi deponeret ned på toldvæsenet, alle papirerne. Opel Record, de 2000 parcă, nu? Sau de câte motoare? Så skal vi få det et sted, hvor jeg kan holde i aften og få et ordentligt bad og en ordentlig spise og en ordentlig natsøvn. Fordi de sidste par dage her, de er gået lidt tuft til. Bun, bine. Jeg har ikke fået sove alt det her skuld, så jeg er sgu ved at være lidt halvt. Så vi kører ned og ser, hvad tolderne de siger. Der kommer nok også et par timer ned med eksportpapirerne. Der har vi et billede af den lokale bybus. Det er ikke lige Kombus og Sonja Mikkelsens system, det der kører efter lige hernede. Men ikke desto mindre, så virker det sgu. Gamle troljebusse. Den ser faktisk rimelig pæn ud. Nogle af dem de er så rustne, så vinduerne er faldet ud af dem, og folk sidder inde i en åben bus og fryser røvballerne af sig selv vinterdage.
glaube in einer Stunde ist alles fertig. Ja, ich packe, ne? Ja, sicher. Die fährst für Grenze Juju. Von hier Juju. Ja, ich weiß. Der har vi så med en bogstrikke, hvor de har skrevet på German Express. Men jeg vil nu hellere køre med sådan en ny dobbeltdækker, hvis det nu var, jeg skulle afsted. På luftaffjedring. I stedet for sådan en der. Der er nok ikke noget kabineservice i. Vi er kørt fra Vilsera af. Eller fra Sibiu af. Vi kører ned til Vilsera. Der skal vi ned og holde på en tierparkering. Jeg kender den hernede. En lukket bevogtet parkeringsplads. Fordi der har vi været i gang siden klokken 4 i morges, og nu klokken den er 3:30 her. Nu gider jeg ikke mere. Så nu må det sgu være på tide, at jeg får et bad og noget varmt mad. Så jeg slapper lidt af. Og så starter jeg igen i tidlig morgen tidlig, og så kører til mod Bukarest i hvert fald. Men nogle steder kan I se ud, der er det sgu rimelig godt vej. Det er sgu så godt vej, så er vi ved at blive overhalet af en rumænsk lastbil, så vi må heller lige lægge på brænde mere kakkelovnen. Så, men vi skal ind igennem nogle bjergkløfter og køre. Meget flot landskab. Så det vil jeg sige, om jeg kan gemme en lille smule af båndet, og så stopper vi i stikket. I hvert fald. So take your time, pretty baby. You've earned the right to have yourself a little fun. Better take your time, baby. Yeah! Everywhere she goes, they line the streets. Goes away, my baby talks. It's a dog. Ved næsten alle store kryds hernede. Europavejskryds. I Rumænien, der er der en politiskontrol. Og de stopper sgu bare alt for godt med film. Det drejer sig om, det er at få penge. Lad os så se, om han træder ud foran. Og det turde han ikke. Men det er faktisk landvejen til og fra Bosporus, eller Asien, Orienten, vi kører fra på nu. Det har det været hele vejen. Og det er så uhyggeligt mange lastbiler, og så mange tons, der bliver flyttet her. Inklusiv hestvogn. Dem har vi fandme også at kæmpe med herovre. Apropos de hestvogne, der har jeg en dansk kollega, Nina, som kører op for et firma, der hedder Lavnborg oppe i Vejle. Hun har for nylig lige slået 2 mennesker ihjel og ud. Ganske uheldigt jo, selvfølgelig. Men hun så ikke hestvognen, fordi der kom en modkørende lastbil, som ikke ville blænde ned. Så kunne hun ikke se, at den var her midt på vejen midt om natten, og så sagde det altså knald. Hun er blevet frigivet og er kommet hjem, og alt er overstået. Det er bilen også. Men det var nok lidt, inden vi ser hende hernede i Rumænien igen. Så det er derfor, at man skal helst ikke køre ud om natten. Man skal virkelig være på duerne, ligesom vi var i går aftes. Og det tager jo så tilsvarende på kræfterne her næste dag, når ikke man har fået sovet det, man skal, og ikke er opmærksom nok. Så det er sgu en forkert tank, så ringer den.
Jeg ser, at man kommer rundt om sådan et hjørne her, der er en anden en, der er ved at overhale sådan en, man skal skulle være vågen. Nu er der selv en ude foran os. Så det spiller hun ude på Tyrkiet, det skaber altid lige opmærksomhed. Landsbyerne herude ligger cirka med en 5-8-10 km mellemrum. De ligger der hele tiden. Man kan lige komme op i fart for at skal tage farten af igen, så derfor så kan man lige så godt nøjes med at køre ind i de her 65-70 stykker, så glider det hele meget bedre. Det er sigøjneragtigt her i begyndelsen af byen, sådan er det sgu altid. De er skubbet lidt ud i periferien. Parabolantenne, det har de der på taget. Alle skutter sig i dag, det er bare rigtig koldt. De bjerge vi har ude foran os, der kører vi ind igennem langs med en flod, der bliver større og større og større selvfølgelig. Vi kommer ikke rigtig op nogen steder, men det er et langt stykke på godt 100 km, hvor vi kører ind imellem bjergene. For noget 10 år siden, der var det sådan, at trafikken måtte køre her lastbiler måtte køre her i sydgående spor på ulige datoer. Og i nordgående spor på lige datoer. Der havde man ikke fået udbygget så vejen så meget, som man havde nogle steder, hvor der kun et spor. Og det var fans til menageri, fordi der var ikke rigtig nogen, der gad at overholde det, fordi det her, det var jo langt den nemmeste vej at køre frem for op over Brașov. Og der ligger også et stort bjerg derude med sne på nu, ikke? Og i øjeblikket, der har vi den 9. november. Så det var ikke mange dage inden det går. Sad walk. And when she talks that baby talk. Lord, she drives me insane when she calls my name, look out. Yeah, and when she loves me, she's the cream of the crop. Vinteren kan det godt virke meget barsk, det er det sikkert også om sommeren. When she does what she does to me. For 14 dage siden, hvor der var blade på træerne, der var det utroligt flot at køre her som den skinne. Men jeg tror fandme på, at det er klart. She's worth waiting for. When she walks through that door, look out. She was made for me. Makes a grade for me. Man må vente til det bliver ens tur. I see. She'll do what she can for any other man. Der er heller ikke så mange muligheder her, når man kører i stykker. Det er sådan set bare at stoppe der, hvor man holder. Det sker der også en masse ulykker her. Der sker mange ulykker. Her i nat, det var ikke rigtigt til at filme. Der var der også en tømmerbil, der var væltet alt. Det hele, det lå ude over her. Hele vejen. Alle tømmerstokkene. Jeg havde desværre ikke mere strøm på batteriet til kamera, så det måtte jeg desværre undvære. Farlige situationer hele tiden. Faktisk på hver tur er der en gang, hvor man siger, puha, det var tæt på. Så der er en hestvogn, personbiler er ved overhælde lastbiler lige ind for at bremse ned imellem hinanden. Alle klodser bare bremserne, fordi der er en idiot, der ikke kan finde ud af det. Foran os herinde til venstre. Det er et sindssygt hospital, der ligger her lige ud til vejen. Der skal man altså også være lidt på tuberne, fordi de der aber derinde, de hopper sgu bare ud. De ved ikke rigtig, hvad der er rigtigt og forkert. Det ser lidt kedeligt ud at være derinde bagved. Det ligner ikke lige Sankt Hans fjorden eller nogle af de andre steder. Det er der altså ikke meget at være på sådan her.
Så de psykisk syge herude i Rumænien, de har jo selvfølgelig endnu dårligere kår, end dem vi har derhjemme. Og de har det sgu ikke for godt. Du er lige nødt til at blive bagved her, kan I godt se. Lidt faretone med et traktor her, og nu må man godt overhale. Nej. Kommer der en kedelig bro herinde under, den er kun 3,90 meter. Der er et enkelt sted, den er 4,10 meter. Der skal man være rimelig præcis for lige at ramme den. Men sådan tænker de også fra den anden side. Og der er vejen for, nu slår et 90 graders sving til højre, så er det altså svært at se. Der siger det også knald her rimelig tit. Det gik sgu godt dengang. Hvorfor fanden kører bilerne altid i stykker om efteråret? Det er dårligt. Han står med sugerøret fra tanken heroppe i hånden. Så den har nok taget luft ind og ikke rigtig vil trække. Det er en lang bro, vi kører på siden af bjergene, nede i kløften. Vi bygger en lang bro ud over floden, vi sådan set kører ovenpå. Ret imponerende, når det er i Rumænien. Vi kører nu ud over en dæmning. Vi må ikke fortsætte ind igennem byen, så de har lavet en vej oven på dæmningen, som vi kører ud over. Lidt dårlig, ujævn. Og så skal vi over på den anden side af floden og køre en 10-12 km og så tilbage igen. Der er en vandstigning på vandet her, sådan cirka nok på omkring 50-60 meter i øjeblikket, i forskel. Så det har regnet meget op nordpå. Ja, og de har ikke rigtig haft lukket op for det her endnu, tror jeg. Eller også er de bange for oversvømmelser nede sydpå. Men i hvert fald holder de meget vand tilbage. Så er det fyraften. Vi svinger ikke på en lukke chipperkage her, hvor der er værtshus med badeværelse på. Så kan vi vel starte herfra igen i morgen tidlig ved en 3-4-tiden. Vi skulle se, om vi kan nå varer i morgen eftermiddag, men jeg ved ikke, hvordan det er. Pladsen er ikke så besøgt i aften. Der er den lokale vagtmand. Det er ham, der går rundt og filmer med det er ham, der går rundt og lyser med lygten, når jeg har fået en øl for mig. Det er ham, der går rundt og lyser med lygten om natten og holder øje med, at de ikke brækker kasserne op. Det er også ham, der holder øje med badeværelse, og vi sørger for at betale det, vi skal betale. Det er ikke ret stort, det er koldt, der er helvede til. Der er vagtmandens skur. Man kan ikke rigtig se lysskiltet, kan jeg se. Det skinner igen, men der står Hans German, og Coca-Cola-skiltet er jo selvfølgelig obligatorisk. Inden fra Slovenien, der er ved at starte op. Der har vi huset. Det er næsten pyntet op, som husene er over i Amerika, også til jul, men med en stor lyskæde. Men det er et sted, hvor vi mødes danskere, englænder, hollænder og tyskere. Vi kommer nord og øst og syd og vest fra. Og hvor vi ligesom udveksler, hvad sker der foran? Er der sne? Er der dårlig vej? Er der ulykker? Eller hvor lang tid har du brugt på grænsen? Og hvorfor og hvordan og hvorledes? Ikke? Der er ikke sådan ligesom rigtig trafikradio, som vi kender her i Vesteuropa. Som vi kan se. Morgen. Det er onsdag morgen, klokken den er 6 hernede i Rumænien. Vi kører mellem Pitești og Bukarest. Vi må ikke køre på motorvejen, den er de ved at renovere, så vi er ude på en parallelvej. Noget frygteligt lort at køre på nogle steder. Men det værste er overstået nu. Folk er kommet på arbejde. Nu starter hestvognene bare op i stedet for. De må ikke køre herude om natten. Så vi skulle gerne se, om vi kunne komme over grænsen her i løbet af formiddagen. Men som sagt, så er vi på vej til Bukarest. Så der skal vi rundt om noget, vi kalder Ring 1.
Der er en ringvej rundt om Bukarest, eller jordvej. Kan I se, der er stadigvæk brosten hernede nogle steder. Meget glat at køre på, når det er regnvejr. Og meget ujævn skal jeg lige huske at sige også. Der var en, der gik med en ko ind i siden. Det er nok hendes mest værdifulde ejendel. Der er også nogen, der er så fattige herude, så de ikke har hestvogn. Så har de 2 okser foran i stedet for. Det er sgu sørgeligt at se, når vi kommer hjem fra Danmark af 1999 med store traktorer og hvad som helst. Men de har ikke andet at gøre det med.
Çok good one. Haydi haydi. Kız mı geçiyor?